Nu står vi i et af klasselokalerne, hvor vi normalt modtager undervisning, og i dag har hold 4 informatik sammen med Henrik. Her har vi så vores auditorium, hvor vi normalt har oplæg og møder, fordi det er så stort et lokale, så alle kan være her. Ellers så bruger vi det også til at se film med klassen, eller holde nogle større projekter eller sådan noget. Men ellers er det et rigtig fedt lokale at være i. Hvis vi går ned her, så har vi vores innovationslokale lige derinde, hvor det er en af de steder på skolen, hvor man kan få lov til at være kreativ og komme med sine egne idéer. Her har vi så vores innovationslinje, hvor vores iværksætter og kreative elever får lov til at blive undervist, hvis de så vælger innovationslinjen. Nu er vi i Storvormet, hvor det meste af vores sociale liv det foregår. Det er her, hvor vi nogle gange spiser og arbejder i grupper. Ellers er det også her, hvor vi holder vores fester og fredagscaféer. Nu står jeg her ved vores populære salatbar, som vores elever er vilde med. Det er ikke kun sunde ting, som vi kan få heroppe. Vi kan også få lidt til den søde tand, som f.eks. de her kanelslejle, som de søde kantinedamer har lavet. Vi håber at se jer på det blå gymnasium.